Hej mere inde i Jyske Bank. I dag onsdag den 17. maj har jeg fået en mail. Der står, at jeg vil gerne flytte de her biler, hvis I vil have det. Jeg vil gerne rydde op. Altså, jeg vil rydde op, hvis Jyske Bank vil have, at jeg rydder op. Men hvis Jyske Bank ikke vil have, at jeg rydder op, så siger de selvfølgelig ikke noget. Det er meget normalt. Jyske Bank siger ikke noget, hvis de er glade for tingene. Og jeg tror rent faktisk, at Jyske Bank er rigtig glade for den her bil. Nu har holdt der en lille uges tid. Og ved I hvad, Jyske Bank? Den bliver holdende, når I godt kan lide det. Og det skal selvfølgelig ikke koste jer en krone. Jeg sørger for al reklamen, og det er gratis. Er I ikke glade? Jyske Bank, Anders Dam, juridisk afdeling. Hvis I ikke vil have de her reklamer, så må I sige det til mig. Hvordan skal jeg ellers finde ud af det? Jeg har ligesom spurgt jer, ikke? Kan jeg have en god weekend? Den starter her. Hej med jer.